Vi skal til at spille den sidste sang, kære venner, men inden da, der synes jeg lige, at vi sådan ordentligt skal præsenteres for polakker, jyder, svensker, hvad fanden der ellers er med i det her orkester. Det er Jens Christian Dam fra Aarhus på trommer, mine damer. Det er fløjet direkte ind fra Paris på bas, mine damer, her Morten Husted. Det er på klaver, mine damer her, Martin Jønsson. Fra Stockholm, mine damer her, Perry Stenbæk. Dengang jeg var dreng, der gik jeg til spejder. Jeg gik ikke ret mange gange. Jeg gik én gang. Men det er nok til, at jeg sidenhen har kunne fortælle min egen dreng, at jeg far har gået til spejder en gang. Og så ikke noget med at hænge nogen som helst steder. Det er bare at komme hen i FDF, eller endnu bedre FPF. Og, men der til den her spejderaften, som jeg var til, det var en aften fra klokken, det var sådan faldt sikkert sammen med line-dans, mellem 7 og 9. Da vi havde sådan et par timer der i klubben, så vidt jeg husker, så spillede vi Stratego eller sådan et eller andet den stil. Der var i hvert fald ikke noget med at drive noget kanin eller binde knuder eller noget som helst. Så det holdt jeg hurtigt op med igen. Det var ikke lige min stil, synes jeg. Men jeg fik en god kammerat. En god kammerat, der hed Jens. Og Jens han er en dreng, som ligesom jeg selv er blevet rimelig voksen efterhånden. På nogle områder i hvert fald. Vi ses i hvert fald stadigvæk. Og han fortalte mig så her for nylig, da vi mødtes, at hans mor, som har været enke igennem 15-20 år, at hun har fundet sig en kæreste. Og det var jo dejligt, sagde jeg så til ham. Så siger han, ja, det er det bedste, der er sket i mit liv i mange, mange år. Forhåbentlig også i hendes liv, siger jeg så. Ja, siger han, så det er det sikkert også. Og så snakkede vi så lidt om det, og de praktiske ting der omkring det. Og så spurgte han, hvem har hun mødt, og hvordan? Jo, men det var, hun var inviteret til sådan et konfirmandjubilæum op på Lindum Kro, de her 50-års konfirmandjubilæum. Og så, det var jo sådan et heldags arrangement, fortæller han til, at de skulle mødes der kl. 3 til kaffe og kringelkage med sukat. Og så havde den lokale pensionerede skole der, han havde arrangeret sådan en, ikke en kanindræber raid, men sådan en lokalhistorisk rundrejse på gåben og gummistøvler i omegnen. De skulle rundt på sådan en 2,5 timers tur der, og det regnede lidt, men hans mor der, hun tog ufortrødende sted, og hun kunne godt mærke, at ham der, den gamle skolekæreste, der han gik lidt længere frem, og hun kiggede jo lidt efter ham, mens de gik derude mellem stendyserne. De kom ind på krogen, og de fik sig noget sprængt svinekam. Med noget Waldorf-salat, som sikkert der overleve en uges tid. Og så var det så, det var Liebfrau Milch, Libitum. Og han, kavaleren her, han havde ikke rigtig forstået med det der med ad libitum. Han troede, det var til designer. Så han kastede sig ud i Liebfrau Milchen. Og efter nogle timers forløb, så ender de så også ud på dansegulvet. Og I møder dem så der, hvor de står og danser den her dans, som er vældig udbredt i Vendsyssel. Promillepolkaen. Ja. Det er sådan en dans, der handler om, at manden, han står som fødderne, de var støbt i tysk og beton. Og så står han sådan og virer lidt med overkroppen. Fuldstændig død i blikket. Mere cool, end Claus Hjort Frederiksen kan virke. Og så står han der. Og så nogle gange, så sviger der sådan 62 kilo kvindfolk derude i hans hænder. Og indimellem, så bliver han træt i armen, så siger det splask, og så laver hun på gulvet, og så rejser hun sig op, og så danser hun lidt videre med ham, kryber ind til ham. De er i gang med en promillepolka. Og der, hun har lige været nede og mærker, at der er installeret gulvvarme der på krogens dansegulv. Hun kommer op til ham, og hun siger så, det er du ellers dygtig til det her. Og den der ros der, den kan han slet ikke stå for. Så er det, han kommer til at tænke på, at
en gang for mange år siden, dengang de var ungdomskærester, der havde han lovet hende en hest, hvis han nogensinde vandt i klasselotteriet. Og dengang de var ungdomskærester, de var ungdomskærester i 2-3 uger måske. Og så gik det over, og så glemte hun sådan set alt om ham. Men han har ikke glemt alt om hende. Og skæbnen ville selvfølgelig, at da han gik ud af 7. klasse, der vandt han i klasselotteriet. Og han købte en hest. Og han siger til hende, kan du huske, at love dig en hest en gang? Slet ikke få ordet frem, fordi hun selvfølgelig godt huske, at han lovede hende den hest engang. Hun står bare og nikker ind i den der skovmandskjort, som hun ved, han har købt op i Brugsen for 79,95 sammen med skoen der. Jeg har den derhjemme endnu, siger han. Han står hjemme i stallen. Jeg tror ikke, den ligger i fryseren, siger han. Der kommer en sang her til alle aftenens kærestepar. En sang, der hedder Polka-hest. Fordi han har lovet hende en hest med prikker på. Prikker ligesom på en polka. Jeg gemmer en æske med breve, de fyldt med kærlighed og udlængselstrang. Det er breve fra min første fiancé, de breve, de endte i den her sang. Fordi jeg lovede dig at skyde månen med, jeg lovede dig en polkahest, jeg lovede alt det, som en dreng nu kan love, en dreng på 11 lover vest. Og vi snakkede om verden derude, vi snakkede om de steder vi skulle se. Vi vandede drømmene spirende frø, som vordende kærester i en spe. Imens jeg lovede dig at skyde månen ned, jeg lovede dig en polkahest, jeg lovede alt det, som en dreng nu kan love, når en dreng på 12 han lover vest. Kender min lakmustest. Hvis en omvej her i livet fører dig her forbi, ja, så sadler jeg din polkahest. Fordi jeg lovede dig at skyde månen med, jeg lovede dig en polkahest. Jeg lovede alt det, som en dreng nu kan love, når en dreng på 11 lover bedst. Jeg lovede dig at skyde månen ned, jeg lovede dig en polkahest, jeg lovede alt det, som en dreng nu kan love, når en dreng på 12 han lover bedst.